hedder Pia. Jeg er uddannet ergoterapeut. I dag der vil jeg vise dig, hvordan du kan forflytte en borger med vendettsystemet samtidig med, at hovedgade det er oppe. Det er særligt relevant, hvis vi for eksempel forflytter mennesker, som har respirator. Det kan være mennesker, som har vejrtrækningsudfordringer eller bariatriske mennesker. Jeg har fået min kollega Steffen til at hjælpe mig i dag. Og Steffen har af naturlige årsager ingen respirator, så det må vi forestille os. Hovedgade det er hævet, og det der er vigtigt, når man hæver hovedgade, samtidig med, at man bruger et vendettsystem, det er, at man sikrer, at der er løs lag på begge sider, for ellers så bliver madrassen voldsomt udfordret. Jeg aktiverer mit vendettsystem, og så vender jeg, mens hovedgaden er oppe, Steffen om på siden. Jeg har naturligvis lagt min hovedpude klar, så når jeg vender Steffen, så er der en pude, han bliver vendt over til. Steffen, jeg vender dig om på siden. Ja. Nu har jeg vendt Steffen om på siden, samtidig med at hovedgaden det er oppe. Det der er vigtigt, det er, når jeg går for Steffen, at jeg, som jeg altid gør, når jeg arbejder med vendettsystemet, sikrer, at løsne laner. Det var alt, hvad jeg havde at vise dig i dag. Vi ses.